tak fordi jeg måtte komme i dag og fortælle om undersøgelsen. Jeg hedder Nina Føns Jonsen. Jeg er senioranalytiker på det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø. Jeg er her faktisk på vegne af Anne-Sophie Krarup Hansen. Det er hende, der har lavet den her undersøgelse. Men efter den blev lavet, der fik hun lyst til at flytte til Aarhus, så hun har ikke fået fornøjelsen af at være her i dag. Men jeg skal gøre det så godt, jeg kan. Og jeg kan også sige, at grunden til, at det er mig, der så er her, det er, at jeg arbejder på Arbejdsmiljø og Helbred, den nationale undersøgelse af arbejdsmiljøet i Danmark. Og man kan sige, at den har været brugt som en form for skabelon for denne her undersøgelse om arbejdsmiljøet offshore. Med de samme spørgsmål og generelt, sådan at vi har kunnet sammenligne resultaterne. Undersøgelsen er et samarbejde mellem det Nationale Forskningscenter for Arbejdsmiljø og Arbejdstilsynet, og den er mundet ud i en rapport, som I kan downloade på NFA's hjemmeside, hvis I har lyst til. Der er både en gigarapport, og så er der en, kan man sige, en lidt kortere version, et notat. Godt. Først vil jeg sige lidt om baggrunden for undersøgelsen overhovedet blev lavet. Jeg vil fortælle lidt om de deltagere, der er med, hvordan vi har lavet undersøgelsen osv. Og så har jeg taget et udpluk af resultaterne med, fordi det er en kæmpe rapport, og der er masser og masser og masser af forskellige resultater. Men det er sådan, når man læser alle tallene, og så tegner der sig et billede, og det er det, jeg vil prøve at skitsere for jer i dag. Der er sådan nogle, hvad skal man sige, udfordringer, men også nogle positive aspekter af arbejdsmiljøet, og det ligesom jeg har forsøgt at plukke fra de forskellige emner for at tegne det her billede. Til sidst en opsummering, og endelig bare spørg undervejs, og det kan også være, at jeg spørger jer. Det kan være jer, der arbejder offshore, eller har, på anden vis har forstand på offshore, kan fortælle mig lidt om, hvad de her resultater betyder. Ja. Altså baggrunden er jo, at Arbejdstilsynet fører tilsyn ude på platformene. Og der har indtil nu været ret forholdsvis begrænset viden om, hvordan arbejdsmiljøet er derude. Det handler både om muskel-skelet-udfordringer, men også psykosocial arbejdsmiljø. Så man ønsker et mere oplyst grundlag for, hvordan, hvor skulle fokus ligge hen, og hvor skulle man tage fat, når man kom ud på platformene. Og derfor har Arbejdstilsynet bedt NFA om at lave den her undersøgelse. Der er 3 virksomheder med. Der er 12 platforme, og som jeg husker det, i omegnen af lige knap 2.000 potentielle deltagere, altså 2.000 ansatte. Og vi har sammenlignet, vi har ligesom brugt arbejdsmiljø og helbred, som er sådan en landsdækkende spørgeskemaundersøgelse, som skabelon for den her undersøgelse. Vi har lavet et spørgeskema og præcis de samme spørgsmål som fra arbejdsmiljø og helbred, og så er der suppleret med sådan nogle mere offshore-specifikke spørgsmål. Der er lige knap 150 spørgsmål i alt, og svarprocenten var 32. Det vil sige lige omkring en tredjedel, og det er meget pænt faktisk. Vi havde ikke mulighed for at lave rykkere. Så det matcher meget godt, hvad man ville forvente med sådan en procedure. Det er faktisk helt anstændigt. Og det vil jeg komme lidt nærmere ind på, når jeg viser resultaterne. Men kan man sige, at vi havde en udfordring, da vi lavede den her undersøgelse. Når vi så får tallene for offshore, hvad skal vi så sammenligne med? Hvordan ved vi, om det er godt eller skidt? Man kan sige, at hvis man har en andel for eksempel af medarbejdere, der bliver mobbet, så ved man godt, at alt over 0, det er skidt. Men nogle af de her indikatorer, de gik på sådan nogle, det kunne være sådan en skala fra 1 til 5, hvor de ansatte skulle vurdere sådan ledelseskvalitet for eksempel, sådan en skala fra 1 til 5, hvordan vil du vurdere, bla bla bla. Og der er det lidt sværere. Og hvad kan man sige, 3 er i midten, så måske er det anstændigt, og den er lidt sværere, ikke? Så vi gjorde det, at vi vidste jo, kan man sige, arbejdsmiljøet offshore er specielt på nogle punkter. Man bliver fløjet ud på den her platform, man er der i en kortere eller længere periode, og ikke hjemme, og så videre, så videre. Og måske der kan være forskellige aspekter omkring hvile og søvn og sådan noget.
Så det vi gjorde, det var, at vi dannede en population svarende til, kan man sige, de jobgrupper, som arbejdede offshore. Det er jo en ganske bestemte jobgrupper. Så vi tog arbejdsmiljø og helbred, og så udtrak, hvis der var 8% ingeniører, der arbejdede offshore, så lavede vi sådan en fiktiv population, hvor der også var 8% ingeniører og, jeg kan ikke huske, 6% smeder, svejser og så videre, så videre. Så vi havde en population, der lignede, altså på jobtype, lignede populationen offshore, på nær, at de arbejdede på landjorden. Det vil jeg vise jer lige om lidt. Her kan I se blandt andet, skal jeg lige se, om jeg kan få. Her kan I se andelen af mænd og kvinder, som arbejder offshore. Der er 94% mænd og 6% kvinder. Aldersfordeling, der er allerflest 45-54-årige. Og så kan man sige lidt mindre til hver side, og kun 8% under 34 år, eller på 34 eller derunder. Så det siger lidt om, hvad det er for nogle mennesker. Så har vi også lidt information på, hvordan de er ansat. Godt. Her kan I se lidt om, hvad de selv har svaret, at de er ansat som. Jeg synes umiddelbart, at der er lidt mange chefer. Og det kunne vi også se, når vi havde antallet. Der var lidt flere, der synes, at de var ledere, men det er ikke sikkert, det betyder noget. Ja, der kan man jo så se, 59% siger, at de er ansat af en operatør på fast anlæg. Det er jo helt klart størstedelen. Og næstflest af en entreprenør på fast anlæg. Og så ellers forholdsvis lidt på de andre muligheder. Og en ting, jeg også hæftede mig ved hernede, 91% siger, at de har fast offshore arbejde, og kun 6% siger, at de har det periodevist. Mange af indikatorerne, der har vi en skala på 1-5, så har jeg lavet sådan en lille hjælpetegning her. I det her tilfælde, der hvis man ligger fra 3 og op efter, især på sådan 4-5 stykker, så er smileyen glad, og jeg har sat en grøn cirkel, så er det godt. Det er noget, vi anser som positivt. Og hvis vi kigger her ned under offshore, kollegial samarbejde, kollegial hjælp, klare arbejdsopgaver, ris og ros, kollegial anerkendelse, de ligger alle sammen over 4, et godt stykke over 4, 4,5 for kollegial samarbejde. Glad smiley her. Og så kan vi se benchmarket. De ligger også forholdsvis højt, altså en tilsvarende population bare på land. De ligger også over 4, men de ligger faktisk lavere. Og her, vi har lavet lidt statistik på det, det vil jeg ikke komme nærmere ind på, men grøn farve herude betyder, at offshore ligger bedre. Så på kollegial samarbejde, kollegial hjælp, klare arbejdsopgaver, og kollegial anerkendelse, der ligger offshore bedre end benchmarket. Så når vi kigger på resultaterne, så er det, kan man sige, en kombination af på en absolut skala, altså på den her 1-5 skala, hvor ligger vi henne, men også i forhold til benchmarket, laver vi en sammenligning. Og så er der lige ris og ros, altså sådan noget tilbagemelding på arbejdet, der ligger offshore lidt lavere, men ikke ret meget, når vi kigger på de absolute værdier. En lille smule lavere. Ja. Så kommer vi til sådan noget som det at skulle stå til rådighed uden for normal arbejdstid og højt arbejdstempo. Det er stadigvæk en skala fra 1-5. Her er det skidt at ligge højt. Det er jo selvfølgelig subjektivt, men det har vi sådan valgt at sige her. Der ligger offshore højere, og kan man sige, det er måske klart, at det ligger ligesom i arbejdsforholdene. Men altså, man har en oplevelse af at i højere grad stå til rådighed uden for normal arbejdstid. Man har en lille smule lavere arbejdstempo i forhold til benchmarket.
Yes. Vi springer til det, vi kalder negative handlinger. Det er mobning, vold og trusler. Og tager vi trusler og vold først, så kan I se, at det her det er andelen, som siger, at de har været udsat for enten vold eller trusler inden for det seneste år. Forekomsten er meget lav. Altså, der er ikke så meget at sige. Der er heller ikke forskel på offshore benchmark. Det er ekstremt lav forekomst. Det er, altså, jeg tror ikke, jeg har set noget så lavt her nogensinde. Det er meget lavt. Så kommer vi til mobning og skænderier eller konflikter. Det er en lidt anden snak. Offshore, der er 22%, der svarer, at de har følt sig mobbet mindst én gang inden for det sidste år. Der er 13% i en tilsvarende population på land, og der er signifikant forskel. Og det kan man sige, det er måske sådan et af de her resultater, der springer lidt i øjnene. Der er faktisk et spørgsmål, der går på rummelighed også, hvor de bliver spurgt om sådan noget med, ja, hvor stor er rummeligheden i forhold til medarbejdere med, jeg kan ikke huske detaljer, men sådan noget med lavere arbejdsevne og højere alder og sådan noget. Og der ligger offshore lavere, altså man har mindre rummelighed, i hvert fald dem, der har svaret på det her spørgeskema. Så der er grund til at tro, at der er lidt landsby derude. Der er også et forholdsvis højt konfliktniveau. Det er svarende til benchmarken, men dog kan man sige, det her det er mindst en gang om måneden inden for det seneste år. Der er et vist konfliktniveau. Så går vi over til fysisk arbejdsmiljø. Tager det positive først. Der er sådan noget som det at have gentagende armbevægelser en stor del af arbejdstiden. Det kan være hudkontakt med kemikalier, tunge løft af mindst 16 kilo. På alle de her, der ligger offshore bedre end benchmarket. 17% svarer, at de har gentagende armbevægelser mindst en fjerdedel af arbejdstiden. Det ved jeg ikke, om det er højt eller lavt. Det er i hvert fald lavere end benchmarket. Tilsvarende med hudkontakt og tunge løft. Så går vi over til, så er de blevet spurgt, om de typiske løft er udmattende. Om de bruger hjælpemidler, når der er tunge løft, og om de løfter eller flytter alene. Og igen, her, det er under middel. Altså middel vil jo være 3, så det er igen i den gode ende. Og en anelse bedre end benchmarket. Så det virker som om, at det er noget, man er opmærksom på. Altså jeg tænker, at der må være noget fysisk arbejde, men at man sandsynligvis er opmærksom på det her og sørger for, at der er hjælpemidler. Eller at man hjælper hinanden. Så er der så noget som støj. Der er rigtig mange, der siger, at der er forstyrrende støj. Og også høj støj en stor del af arbejdstiden. Det kan nok ikke være så meget anderledes. Det er også en del højere end i benchmarket. Hvis vi ser på smerter, så er der ikke stor forskel. Lidt lavere forekomst af smerter i nakke og skulder, lidt lavere forekomst af smerter i lænden, lidt højere forekomst af smerter i knæene. Og den her er statistisk signifikant. Forskellen er ikke stor. Så går vi over til sikkerhed. Der har vi en 1-4 skala. Og det vil sige, at den gode ende, det vil jo så være op omkring 3-4 stykker. Og der kan I se, at offshore ligger rigtig godt. Over 3 på alle spørgsmålene. Og det der med, at vi hjælper hinanden med at arbejde sikkert. Ledelsen opfordrer til altid at arbejde sikkert. Høj score. Og
også alle i alle tilfældene signifikant bedre end benchmarket. Fortæl lidt om helbred, arbejdsevne og jobtilfredshed. Det er igen en skala fra 1 til 5, hvor vi anser sådan alt over 3 for at være godt. Og der kan man se, at for fysisk arbejdsevne, der ligger offshore med et gennemsnit på 3,9. Rigtig godt. Psykisk arbejdsevne 3,8. Selvvurderet helbred 3,6, jobtilfredshed 3,9. Hvis vi sammenligner med benchmarket, så arbejdsevnen er markant bedre. Og på jobtilfredsheden en lille smule lavere. Den er signifikant. Forskellen er ikke stor, men den er der. Lidt lavere jobtilfredshed. Og så endte jeg med lige at snige den her ind også. Hvis man kigger på stress, altså andelen af de ansatte, som svarer, at de har følt sig stresset inden for de sidste 14 dage, så ligger offshore og benchmark næsten ens. Offshore en lille smule lavere. Men når man så kigger på årsagerne blandt dem, der har svaret, at de har føler sig stresset. Når man så kigger på årsagerne, så er der markant flere offshore ansatte, som svarer, at arbejdet, altså arbejdet alene, er kilden til deres stress. Så det er ikke kombinationen af arbejde og privatliv, det er ikke privatliv, men arbejdet i sig selv. Så er der arbejdsrelateret sygdom. Og der skal jeg huske at sige, at det er også fra spørgeskemaet, det er, hvad folk selv har svaret af arbejdsrelateret sygdom. Så det er ikke fra et register som med anmeldte sygdomme og så videre. Det handler kun om, hvad folk selv har svaret. Arbejdsrelateret sygdom, der kan vi se, at der er kun 7%, der svarer, at de har haft en arbejdsrelateret sygdom inden for det seneste år. Offshore, mens der er 14% i benchmarket. Og den forskel er stærkt signifikant. Godt. Lidt om træthed og søvn. Vi er igen på skalaen 1-5, hvor den høje ende er skidt. Tager vi træthed i løbet af dagen, så får vi et gennemsnit på offshore ansatte på 3,2. Ikke udhvilet i løbet af dagen. 3,2, træt efter arbejde. Så vi ligger sådan lidt over middel på træthed og søvnproblemer. Er lige omkring middel. ikke udhvilet, ingen forskel. Lidt mere træt efter arbejde. Og lidt flere søvnproblemer. Og hvis vi går ned og ser, hvor mange, der har fået maks 6 timers søvn, så er der også flere offshore, der maks har fået 6 timers søvn. Og Anne-Sophie og jeg var inde og præsentere de her tal for olie og gas i København, og der sagde de, det hernede, det passer ikke. De sidder og ser fjernsyn efter arbejde. Det er de selv ud om. Jeg har lavet en hurtig opsummering. Det her billede, som jeg synes, der tegner sig. Der er ingen tvivl om, at det kollegiale samarbejde sådan over en bred kamp, det er stærkt. Det er meget tydeligt på stort set alle de indikatorer, vi har for samarbejde. Der er også et meget højt sikkerhedsniveau. Det er noget, man er opmærksom på. Man er opmærksom på de fysiske belastninger, der er hjælpemidler, og man hjælper hinanden. Der er generelt, synes jeg, et godt helbred, høj arbejdsevne, mindre arbejdsrelateret sygdom. Det er også ret tydeligt. Så er der nogle aspekter af det at arbejde offshore. Der er, man står til rådighed uden for normale arbejdstider. Det kan måske ikke være anderledes. Der er også mere støj. Men en ting, der også ramt
Det var, der er mere mobning, mindre rummelighed og lidt udfordringer med søvnen også. Det synes jeg, når jeg sådan skal opsummere af det, vi fandt. Der er ikke giga forskel. Altså jeg mener, de mennesker her, det er nogen, der kommer hjem i deres egen seng og sover hver aften, mere eller mindre, og som ikke arbejder. Det vil være en ret lille andel, der arbejder om natten. I det lys synes jeg måske ikke, at søvnproblemerne er så store. Så det var egentlig årsagen til, at jeg skrev det der lidt, men jeg vil gerne fjerne det. Forskellen er signifikant, og den er fed rød og så videre. Men jeg synes, det er ikke stor forskel, når man ser på de omstændigheder, der også er ved arbejdet offshore. Det tænkte jeg også. Altså, der er sådan, jeg kom til at tænke på sådan noget landsby. Der er lidt landsby over det, ikke? Altså, man har sammenholdet, og man hjælper hinanden og sådan noget. Det er der overhovedet ingen tvivl om. Det er jo meget tydeligt, og det er jo nærmest det allerstærkeste af alle resultaterne. Men bagsiden er der måske også. Der er den der mobning, der er forholdsvis høj. Og så kan man sige, at den her definition af mobning, det er faktisk ikke Arbejdstilsynets. Altså, de siger jo, her har vi bare taget dem, der har sagt, at de har været mobbet mindst én gang inden for de seneste 12 måneder. Og kan man sige, Arbejdstilsynet siger, at man skal have været mobbet sådan gentagende gange over en lang periode osv. osv. Så i det lys altså, falder det måske ikke ind under definitionen af mobning. Men der er stadigvæk markant flere end i benchmarket, der siger, at de har været udsat for noget, som de oplever som mobning, eller i hvert fald krænkende på en eller anden måde. Det var det, jeg havde.